Hvad så er det her dagen for os? I dag? Ja. Der skal vi simpelthen spille mere. Jeg kan nok godt gætte, hvad det er. Det er det spil, jeg har spillet. Ja. Selv. I mega lang tid. Ja. Og ja. Det er... yes. Af for helvede. Ja. Vi skal spille lidt. Minigames. Så vi skal lige have EP'en. Ja, jeg kan ikke huske EP'en som Mindflex. Jeg tror, det er sådan her. Ja. Alexander. Jo, for fanden, der er jeg god til at huske. Okay. Lad os så se. Åh, oh, det lager, for helvede. Stille. Stille. Sådan der. Godt. Og ja, vi skal spille lidt Mastercade. Mastercard. Vi vender 30 sekunder. 1. Nu. Nej, nu. Sådan her. Okay, vi tager den der. Fordi jeg kan. Sker der? Ah! Jeg bliver slået. Og jeg kan vælge en slokker. Jeg skal ud over. Nej! Nej! Hvad sker der? Skal jeg dræbe folk? Ej, det var sjovt. Nej, det her, det har jeg hørt om, det er paintball, hvis nok. Og jeg har en shotgun. Nej, det kan jeg godt huske, det købte jeg engang. Ej, hvor blød det var. Hvorfor gør de alle sammen? Plup! Plup! You got a friend in me. Ej, for søren! Jeg kunne lade nok lidt gammeldags, det der af, så... Er det bare mig, eller skulle jeg lige min egen klæder? Åh, jeg fik en! Men jeg døde selv. Der står jeg! Nja, jeg fik en. Jeg er lige igen! The fuck? Hvad gør jeg? Det er en sekund tilbage. Kan du flyve? Nå, nu ved jeg, hvad de der gør. Nå, det vandt! Jeg klør ham. Nå, hvorfor klør dig hele tiden? Her på næsen. Hvad skal du spille nu? Jumper. Nej! Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er, jeg ved hvorfor. Og 7, 6, 5, 4, 3. Ej, der er en dragen inde i. Woo! Jeg tror, vi skal spille Dragon, så ved du hvor. Lidt det. Nej. Det er jeg verdens bedste til jer. Nej, for livet! For helvede! Ja, løb. Nej! Nej, jeg døde. Ej, jeg kom til 7. plads. Ej, jeg roer. Jeg flyver. Jeg får dens hale i hovedet. Det lyder lidt klamt nok. Jeg kunne gøre den der tempel der. Og så kom jeg over der. Ej, hvordan kom jeg over der? Og jeg røg igennem skyen, og så skulle den derhen. Og så skulle man herned på den der ude der. Og så skal man bare jump. Og løbe lige, og så skal man herhen. Og derop, og så ender man vist nok herop. Og så derover. Og hele vejen derover. Og fremme. Ja, ham der er fabulous. Jeg sender bare så fabulous hele vejen. Ah! Jeg er ham, der kom i midten. Fordi der er 14, og jeg kom på 7. Nå, næste game, hvad er det for noget? Snow. Nej, er det ikke det der spleef der?
Av den her ufe ikke. Hva er det for å spille? Sukkerspliv, jeg visste. Jeg er det for lyd. Uja. Jeg skjønner noget, jeg har gået over. Og I kan se, jeg har facecam på. Og oh, Jørgen. Hører Jørgen. Og hvad handler det om? Nå ja, hvorfor det går det der? Wow! Folk skal dø! Folk skal bare dø, man! Yeah, rock and roll, man! Hvorfor er jeg en af de nederste? Er det fordi jeg dræbt med det, eller hvad? Eller fordi jeg har overlevet den næste jord, eller hvad? Må, er det en år? You got a flip, game, dude. Prank, really good. Oh, fuck. No, wrong, too. Stay! Okay. We are for core skills. Nej. Oh, hvor er du tæt på? Oh, nej. Video's gamer. Eller jeg ved ikke om jeg har facecam på, det kan godt være. Måske har jeg facecam på. 199% jeg har facecam på. Fordi jeg ved det. Og hver gang jeg tror jeg har på, så kom... Nå, okay. Altså, det er fordi jeg har fået sådan et program, der kan gøre sådan der facecam. Og det er jeg rigtig glad for, altså, det er bare verdens bedste program, ligesom mig, okay, det er det sidste der, videre, okay, okay, det var sjovt, det der første, det der ligesom mig, det var sjovt, Åh, det er champions. Og faktisk, jeg har lavet 100 videoer, det er ikke bare fedt, man. Åh, ja. Nå, han der... Ej, det var så... Ej, i starten tror jeg faktisk, han hed Winner Cheese, så han bare Universal Cheese, bare sådan, like, åh, hvor... Jeg skal spille et eller andet, ikke godt. Jeg tror faktisk ikke, jeg prøver Escape Artist, eller andet. Hvad hedder det? Man skal være et market. Hvad hedder det? Smoke bomb. Hvad skal vi nu spille? Smæt. Nej, jeg skal lande i vandet. Jeg skal lande. Hvad handler det her? Skal jeg drikke Willigers, eller hvad? Ja, det skal jeg. Drik Willigers! Død! Yeah, død! Would it just? Yeah. Click. I just don't do anything to store back here. So I'm gonna come to gangbang you down. Okay, me like a wrecking ball.
Ja. Du, er jeg rom? Nå, det er det det handler om. Der er sådan nogle folk, der har alle mulige farver. You got a friend in me. You got a friend in me. Me, tea, it, oh, mocha, orphan. It's, oh, mocha, orphan. Okay. Dum sang. Jam, den er dum i dag. Klokken er kvart 6. Det kan sgu ikke lide bedre. Hvad fanden? Hvordan man er drukne? We are the changes of... Øj, det må tage lang tid at bygge. Challenge, det var så lang tid. Det var så lang tid at bygge alt det der rundt om. Når kilovaren rundt om, det var sådan, at det tager længere tid, end på landsbyen. Åh, hvad er det der over? Det er sådan noget guld nu. Hvad er det som slået? Åh, hvornår er det slut? Yes, det er slut med, at de tager en af dem, der er de døde. Ja, bare vend en af dem. Jeg rørte på keyboardet, og jeg var syg. Jeg har naturlige kræfter. Ja. You got a friend in me. She had that over mocking. Yay, nu dør de. Ej, kom nu, vind! Det er snart sur! Ved du hvad, jeg tror, jeg tager den der X6 på fanen. Prøv at I fandt hinanden. Jeg ved ikke hvorfor. Han vandt! Endelig! Nu kan det jo klart min lille røde have, men det er fordi, jeg skrev sådan noget. Final race. He just won. Yeah, hvad skal vi spille noget? Death Force! Det er jeg brug til! Så bare noget død i starten. Ej, jeg mener, det er faktisk så god til det her. Jeg er ikke særlig god til at bygge derovre, jeg lavede bare de andre til. For jeg er jo deres hersker. Eller ikke. Jeg plejer altid at få first kill eller last kill eller sådan noget. Meget tit. Ej, okay, så tit er det ikke. Nok. Altså hvis det kun er det, jeg spiller, hvis det gentages. Ud 10. Sådan 3. Ud 10. Oh shit.
Og shit, jeg glemte min taske. Og hun, fra skolen! Men din brød, skolen er lukket. Åh, jeg nøjde, det er uisbrunnet, så fik den. Åh, jeg er blå team. Selvfølgelig er det. Nu, go! Building time! Nå. Jeg bygger mig lige med en lille hytte her. For mig selv. Ja, fordi jeg kan. Ja, tak. Okay, jeg lader her op. Okay, jeg er klar en krone på andre mand. Fuck yeah! First kill, man. Oh yeah, man. Fuck, man. Det handler om fokus, det her, man. Hvis I ved, hvad jeg mener. Ej, jeg fik ham sgu da. Åh, jeg fik ham! Hvor skal jeg hen? Derop. Ej, shit. Lige om lidt, så kommer der building time ud, som jeg havde også meget. Ja, okay. Det er tydeligt, vi vinder. Vi har nok 28 eller sådan mere end de andre. Hvad? Ej, det lige måske, jeg dræbte en, og så han dræbte mig. Jeg plejer altid at være mit god til det. Jamen, det var jeg, så jeg fik fisk kill. Prøv at se, hvis jeg også får last kill. Ej, jeg er god. Okay, jeg skal op på den her, så jeg sikkert se alt. And you're the beast of my love. And you're. And you're. I'm alive. And you're. Well, let's go up for me, darling. To join where I see it. No, you might come later up on the bar. Yes, give me a chip clean. Shit, they ain't got building time, man. Jeg var ikke klar! Det er snyd! Åh, oh, shit, jeg var ikke klar. Ej, der var jeg sidst klar. Så var der var jeg måske ikke lidt klar. Åh, oh, shit, hvad var det? Hvis jeg får en... Åh, sygt! Prøv at kigge i chatten, jeg fik en der. Og det var ham der vandt i det der spil derfor. Fik jeg last kill? Ej. Jo! Jeg fik først kill og last kill. Åh, sygt, mand. Ej, jeg er god til det. Ja, først blod. Jeg skal spille nu. Wanna? Tror jeg nok. Death Tech. Nej. Det er verdens mester. I at tabe til. Nej. Ind i vandet. Ja, det er Death Tech. Ej, jeg hedder Death Tech. Virkelig. Surprise, motherfucker. Hey, stop. Din lille brut. Hvad? Nå. For helvede! Jeg gider ikke det. Nå, ja, det handler... Nå ja, nu kan jeg godt huske det her. Det handler om, at man skal prøve at komme væk fra de andre. Det der skelet og sådan. Og jeg skal så prøve at dræbe dem der. Surprise, motherfucker! Åh, jeg fik ham. Sygt.
Jo. Er det faktisk første gang, jeg har fået en, som skal lidt. Ja. Åh, jeg fryser. Der er ikke koldt herinde. Har jeg vendt? Nej, jeg har ikke engang vendt åben. Hvad sker der? Hæk du der! Stop med at løbe! Og bliv en tøs! Okay, hun er gang med tøs. Op på det her. Hey! Ba-ba-da-ba-da-ba-da-i. Oh yeah! Scooby-dooby-doo! Kom til med. Oh, nej! Der er nogen her. Fisk! No one sees me. Operate, fuck yeah. Måske vi alle sammen dø. Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah. Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah. Hun siger det mange gange. Fuck yeah. Uja, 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 uja. Hvorfor gør han det? Nå da. You got a friend in me. Åh, jeg fik ham. Yes. Ja, det er sygt, mand. Jeg er god. Jeg er faktisk blevet ikke brugt til det her. Man har sådan en region vision. Ej, man har evig region vision, bare så ikke mere. Se. Jeg skal tisse, og jeg skal faktisk ikke. You got a friend in me. No, you ain't. You got a friend in me. No, you ain't. You got a friend in me. Sker. Jeg har lige noget. Der spiller mig godt løs på WASD. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg bliver hacket. Hvad sker? Nå. Min tastatur begyndte bare lige at løbe amok. Nu går det igen. Okay, bare noget, der går ud på musen. Men det er fordi, der har været fået brugt skidt. Nu begynder vi at blive større. Hvis man kan sige det sådan. Yes. Huja, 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 huja. Not huja. Der er mand. I'm chasing him. I'm chasing him. Okay, alle bare efter ham. Er det? Ja. Hvad fuck sker der? Hvad fuck sker der? Det er sådan lidt, er et skelet, eller er et stort skelet, jeg håber, jeg er et stort skelet. Det tror jeg faktisk, jeg er. Det er et stort skelet, der har jeg. Jeg er et skelet. Åh, jeg er sulten. Det er nu, jeg kunne virkelig godt trænge til en kylling. Åh, shit! Det var dumt. Det var rigtig dumt, det der. Du kan vide, at... Ja. Sådan går. Man går ud på skib. Hvor er det henne? Jeg vil lide med at dræbe folk. Der er en mand. Okay, det er faktisk en dame, men alligevel. Fuck det. Alle hopper bare op og slag. Kill a wolf, når du kan tage tilbage. Two assassins back. Ej, jeg kan køre på en ben. Hvad nu? Nej, er det ikke det der... hvor man skal... Nej, sheep! Nej! Du er ikke en gang for... Jeg smadrer næsten en gang. Fuck, det blev hacket nu! Ned nu! Huja! Stop! Huja! Jeg synes... Jeg har egentlig tænkt over det nu, at når jeg ser fjernsyn nogle gange, så har jeg egentlig tænkt over, at der er mange programmer, hvor de hacker i. Er det bare mig, eller? Jeg skal også stjæle nogle folk i midten der. Jeg skal sgu have for at stjæle.
For helvede. Stop. Der er booty bill. Okay, hvilke troller jeg er på? Godt nok. Okay, jeg gemmer mig bare her. Jeg vidste det måske, Ja, jeg vidste det. Nu går vi over. Og så stjæler vi nummer. Yes. Oh shit. Man kunne bare ikke blive skadet, hvis man er nede for lang tid. Okay, de burde have for. Det var holdt. Synes jeg så, at de tog for på chance. Hvad skål. Nu er der kraften. Har de ikke et for eller et chance? Nej, der er de kraften ikke. Fuck. Jeg skulle lade banner, men det er fordi, jeg er sur i dag. Stop med banner! Nå, du skal bruge den der. Åh, man skal bruge sadlen. Jeg skal bruge sadlen til at komme op. Ja! Okay, det bliver et kort game, det her. Dupes. Okay. Vi stopper her.